Williams Formel 1. Williams Formel 1 hold, de har deres egen fabrik i England, hvor der er 500 ansatte, og de står for at arbejde på at lave bilen til løbende, og derefter så bruge deres teknologi på almindelige personbiler eller andre løbsbiler. Williams Formel 1 holds konkurrenceparameter, det er i der høj grad leveringsservice, hvor de skal nå en vis deadline inden, ellers så kommer de ikke med til løbet. Derudover så skal de have opretholdt høj kvalitet, da de ligesom skal være konkurrencedygtige i det løb de er med til. De skal også have stor fleksibilitet, hvis der kommer en ødelagt del tilbage på fabrikken, så skal de kunne inden for få antal dage kunne skabe den del igen, og dermed også gøre den konkurrencedygtig. De fokuserer også en lille smule på at være miljørigtige, men det er ikke noget de går i så høj grad op i. Deres produktionsmål det er at være pålidelige og driftsikre. Hvis de ikke er pålidelige, så kan de ligesom ikke opretholde den aftale og den deadline de har, og derfor så kan de ikke komme frem til løbende. De skal også producere med høj og ensartet kvalitet, da de skal kunne igen konkurrere på et højmæssigt plan i de løb der, og dermed få så flest præmiepenge som muligt. De skal også reagere hurtigt på ændringer i efterspørgselen. Hvis nu der for eksempel kommer et smadret ret tilbage, så skal de kunne være i stand til at kunne genskabe det ret igen inden for få antal dage. Williams F1 bruger enkeltstyk og projektproduktion som deres produktionsform. Det vil sige, at deres produkt bliver produceret i enkelt eller meget få eksemplarer. Et firma som Williams F1 bruger selvfølgelig denne type produktionsform, da det ikke er en bil, som alle kan købe, men kun bruges i de løb, som de deltager i. Produktionslayout. Williams produktionslayout er funktionslayout. De samler bilerne helt fra bunden på deres fabrik, hvor der er 6, 7 eller 8 mekanikere, der arbejder på højtryk for at få bilerne færdigt til deadline. De forskellige dele til bilen bliver produceret forskellige steder på fabrikken, så overordnet set er der omkring 500 personer, der skal have bilen ud at køre, inden deadline udløber. Bilen og de mere udvendige dele bliver også testet i andre områder af fabrikken. Williams-fabrikken har en vindtunnel for at kunne finde ud af, hvad der har den bedste effekt på bilen. Og de har en Formel 1 simulator, hvor de ændrer små dele på bilen for at finde ud af den optimale setup på bilen. Produktionssystem. Vi har sagt, at det produktionssystem, der vil give mest mening for Williams at bruge, er Just in Time eller JIT. Det går ud på, at de skal producere den rigtige kvalitet til den bestemte tid, og ligesom da det er hele målet for Williams-fabrikken, så har vi sagt, at det er et oplagt valg for dem. Nedenunder på billedet her, der kan man så se, hvordan det foregår med, at der kommer en indkøbsordre, det vil sige, holdet de kommer hen til fabrikken og siger, at vi vil godt have sådan og således klar. Så ser du, hvordan de producerer det på selve fabrikken. De skal måske arbejde på nye dele til at tilpasse bilen og gøre den bedre. Så kommer salgsordren ud til løbet. Og så er det så til kunden, som så kan bruge dem på løbet. Lean stammer fra Formel 1-verdenen, og grundtanken ved Lean er, at bilen skal have den lavest mulige vægt. Princippet ved Lean er at fjerne alt det ikke værdiskabende aktiviteter fra ens virksomhed. Lean-begrebet indeholder nogle grundlæggende formål, som går ud på at minimere eller helt eliminere de forskellige former for spild. Ved Lean er der en masse forskellige teknikker og værktøjer, som man kan bruge for at skabe Lean i ens virksomhed. Nogle af disse tanker kan være kortlægning af værdikæden, løbende forbedringer, fiskebendiagram, proceskontrol, varsling, informationstavler, flow, træk og kanban, smedemetoden og orden med 5S. Leveringsservice. Williams har en rigtig høj leveringsservice. Det er et stort krav, at de har bilerne færdige til tiden, så de kommer med flyet og ikke bliver forsinket til løbet. Og det lykkes de rigtig godt med. Bilerne bliver heller ikke bygget op, så de får lov til at stå på lager et stykke tid. De bliver bygget nogle dage før de skal bruge bilerne. Heller ikke alle reservedele ligger på lager. Selvfølgelig er der nogle enkelte dele, hvor de skal have flere stykker med til løb og sådan noget, som de har klar på lager, hvis de skal bruge det.